Altså, den hed The Game, og det var om nogle dansere, som der dansede om angst, og de viste, hvordan det var at have alle de følelser. Altså, det var jo onde følelser, dårlige følelser, som at de troede, de var anderledes, at de ikke var gode nok, at de bare ikke var der på en måde. Ensomme. Jeg tror, angst er at være bange for noget. Noget inde i sine følelser, ligesom hvis man har en frygt over et eller andet. Og så er det noget, man, bare ikke kan få væk fra hovedet. Det fedeste, jeg oplevede, det var, da de fortalte, hvad deres angst var. For der skulle vi ligesom med ind og hjælpe med at sådan, fortælle det på noget. Virkelig sjovt, at vi kunne være med i det, i stedet for at vi skulle bare sidde på en stol. Det er da lidt nemmere ligesom at koncentrere sig, fordi man er på rørsæt. Det allerfedeste at være med i dag, det var nok at se den danse og vise deres følelser.